Hej, velkommen til fodboldopgaven. Den første opgave i fodbold, eller opgave 1, fodboldbanen, den går ud på, at vi skal tegne en fodboldbane, farvelægge den og sætte længder på. For at I har en chance for at lære GeoGebra, som programmet her hedder, at kende og lære, hvordan man bruger de forskellige værktøjer og de forskellige ting, programmet kan, er det her en instruktionsvideo, hvor jeg gennemgår fodboldbaneopgaven, således at alle skulle have en chance for at få tegnet en fodboldbane, lagt farver på den og sat længder på sider og baglinjer osv. Jeg synes bare, vi skal se at komme i gang med det samme. Jeg starter lige med at dobbeltklikke eller højreklikke her i min tegneblok og fjerner akserne. Dem skal jeg faktisk ikke bruge til at tegne min fodboldbane. Heroppe øverst er de forskellige værktøjer, GeoGebra tilbyder. Og jeg vil starte med at lave selve banen, og det er en firkant, og der skal jeg bruge det værktøj, der hedder polygon. Det klikker jeg på. Så herover til højre står polygon. Klik på alle hjørner, og til sidst det første hjørne igen. Jeg vil gerne have en firkant, så jeg starter bare med at lave et punkt, som så er mit hjørnepunkt. Sådan. Og så op til det første. Ja, som I kan se, blev den lidt skæv. Det er ikke altafgørende, at vi får lavet en helt lige fodboldbane, som er fuldstændig præcis og perfekt. Men hvis man er lige så dårlig til at tegne, som jeg er, så er det måske meget godt lige gå op, vælge sit flytværktøj, som er pilen, og lige tage fat. Så kan man faktisk trække i sin firkant og få den til at se ud præcis som man vil have det. Jeg tror, det hjalp en lille smule nu. Sådan. Nu er den vist nogenlunde lige. Så skal jeg lave en midterlinje. Og det vil jeg gøre ved at vælge det her, hvor der står linje. Så klikker jeg på den lille pil hernede i højre hjørne. Og går ned og vælger det, der hedder linjestykke mellem to punkter. Så laver jeg et punkt her på min ene sidelinje. Og et på den anden. Og så får jeg en streg i midten. Det er så min midterlinje. Ja, det er nogenlunde midt i, håber jeg. Men jeg har selvfølgelig ikke mål, så på den måde kan jeg jo ikke være sikker. Som sagt, så går det ikke ud på at lave en perfekt fodboldbane, så jeg godkender min egen midterlinje. Så vil jeg gerne finde midten af midterlinjen. Så går jeg op her i den, der hedder punkt. Og der er en, der hedder midtpunkt eller centrum. Den vælger jeg. Igen kan vi se herovre, at man kan vælge, om man vil klikke på to punkter, eller et linjestykke, eller en cirkel, eller et keglesnit. Og jeg vil jo gerne finde midtpunktet på min midterlinje. Så jeg klikker på den. Så laver programmet selv et midtpunkt. Det her midtpunkt vil jeg bruge som centrum for min midtercirkel. Men for at kunne lave midtercirklen, skal jeg bruge et centrum, og så skal jeg også bruge et punkt et eller andet sted, som ligesom fortæller programmet, hvor stor cirklen skal være. Så jeg går igen op i den her, der hedder punkter, eller har noget med punkter at gøre, og vælger det værktøj, der hedder nyt punkt. Og så vælger jeg at sige, at midtercirklen skal være, så den skal gå herud til. Nu har jeg altså et centrum og et punkt på cirklen. Så vælger jeg her det værktøj, der hedder cirkel, ud fra centrum og punkt. Går ned, klikker på mit centrum og et punkt. Klik på centrum for cirklen og et punkt på cirklen. Så har jeg min midtercirkel. Ja, nu vil jeg gerne lave mine målfelter. Og det gør jeg ved at vælge polygonværktøjet igen. Og så tegner jeg i fri hånd en firkant hernede. Og den skal gå hertil. Og sådan. Og jeg lukker den også. Og det samme i den anden ende. Ja, og herover til. Og derned til. Og jeg lukker den. Så har jeg faktisk mine to målfelter. Jeg vælger lige mit flyt værktøj heroppe. Så kan jeg lige rette dem lidt til os, fordi de blev vist lidt skæve. Ja, og det er jo det smukke ved et computerprogram, det er, at man kan rette i det, man så har lavet, uden at bruge viskeleder og
skulle starte forfra. Så nu tror jeg faktisk, at det blev nogenlunde lige. Så er der også nogle, små felter, altså det lille felt herinde i målmandsfeltet. Det tegner jeg også i fri fantasi. Den blev skæv. Nå, det retter jeg bagefter. Sådan. Og jeg lukker den også. Ja. Det må jeg vist til at lige rette igen op på flytværktøjet, så jeg kan trække i mine punkter. Og så tror jeg faktisk, at vi lynhurtigt kan få rettet det til. Så det ser acceptabelt ud. Ja. Det var vel faktisk det, jeg mangler. Jeg mangler her mine halvcirkler, eller cirkelbuer, ud fra målmandsfeltet. Der går jeg op i den, der hedder cirkel. Så bladrer jeg ned. Og der er en her, der hedder halvcirkel ud fra 2 punkter. Og det er vel faktisk præcis, hvad jeg skal bruge. Den vælger jeg. Punkt her. Og nu vender den forkerte vej. Det var jo ikke min mening. Nå, jeg trykker lige fortryd heroppe i højre hjørne. Så forsvinder den. Så prøver jeg igen. Starter jeg den anden side. Og så får jeg min halvcirkel til at pege den rigtige vej. Så gør jeg det samme hernede. Og det lykkes i første omgang. Perfekt. Sådan. Nu tror jeg, at min fodboldbane er klar. Der er lige farverne, vi skal have rettet selvfølgelig. Og så er der alle de punkter, som er lidt forvirrende. Jeg starter med at rette op på punkterne. For at få et punkt til at blive usynligt. Jeg kan jo ikke fjerne punktet A, for så har min, min fodboldbane jo ikke noget hjørne. Så jeg dobbeltklikker eller højreklikker på punktet A, går ned i vis objekt, og så slår jeg den fra. Så er det ikke længere synligt, at punktet hedder A, og der er heller ikke længere nogen markering af punktet i hjørnet. Det vi så kan se herover, det er, at ude i den lille prik, der markerer alle mine forskellige punkter og linjer hernede, der er den blevet hvid. Og hvis man faktisk bare klikker her almindeligt, så kan man slå det til og fra. Så det synes jeg lige vi skal gøre hele vejen ned med alle vores punkter. Sådan. Når man så har fået fjernet eller fået gjort alle sine punkter usynlige, så skal vi have rettet på farverne. Og det gør vi ved her at gå ind i min fodboldbane og dobbeltklikke. Og så går jeg ned i egenskaber. Og så kommer vi ind i ind i egenskaber, hvor vi kan rette farverne og stilen, står der også. Der er også avanceret nogle andre ting. Vi starter med at rette farverne på fodboldbanen. Og en fodboldbane er jo som regel grøn. Og herover til venstre, der kan vi se, hvad vil vi gerne have rettet til grøn. Mine punkter er lige meget, dem kan vi ikke se. Linjerne, de skal jo være hvide, fordi at det er linjerne på en fodboldbane. Min cirkel skal faktisk også være hvid, og det skal min bue også. Så det eneste jeg gerne vil have gjort grøn, det er faktisk mine firkanter. Og det er dem alle sammen. Så jeg klikker på den der hedder firkant, så markerer den alle mine firkanter, og så vælger jeg den grønne farve jeg synes passer bedst. Sådan. Vi kan lige prøve at flytte egenskabsvinduet lidt, og lige se hvad der så. Så kan I se, så fik jeg i hvert fald gjort selve banen grøn. Men nogle af mine linjer blev også grønne, og jeg har stadig nogle linjer der er sorte. Også en cirkel og 2 halvcirkler. Så det vil jeg gerne rette med det samme også. Jeg klikker herude på den lille pil, og så lukker vi lige fanen med firkanter. Så vælger jeg mine buer, altså de 2 halvcirkler på målfelterne. Dem vil jeg gerne have hvide. Min midtercirkel, sådan, den vil jeg også gerne have hvid. Alle mine linjer vil jeg faktisk også gerne have gjort hvide. Sådan. Og så tror jeg faktisk, at vi skulle være ved at være der. Ja, nu kan man i hvert fald fornemme, at det er en fodboldbane. Men jeg kunne godt tænke mig, at den var lidt mere græsgrøn. Så jeg går tilbage til mine firkanter og klikker her. Så går jeg op i den, der hedder stil, og klikker på den. Og
Så hernede, der er noget, der hedder opaliseret. Og det ord ved jeg ikke, hvad det betyder. Men jeg ved, at hvis jeg flytter på den her, sådan, op til 75, så ændrer jeg tydeligheden af farven på mine firkanter. Så jeg går ud fra, at opaliseret det er noget med gennemsigtighed, måske. Jeg ved det ikke. I hvert fald, så ligner det meget en fodboldbane nu. Jeg trykker luk på egenskabsvinduet. Sådan. Og så er min fodboldbane faktisk klar til at blive målt om. Vi skulle have nogle længder på også. Der vil jeg gå op i det her værktøj, hvor der er en vinkel. Det er ikke vinkler, jeg skal måle lige nu, så den vil jeg ikke bruge. Så jeg bladrer ned, og så er der en her, der hedder længde. Og så gør jeg simpelthen det, at jeg klikker på min baglinje heroppe. Og nu kommer jeg til at klikke på firkanten. Det var ikke min mening. Jeg trykker lige fortryd. Selve baglinjen vil jeg gerne have. Der var den. Og sidelinjen. Og den anden baglinje. Og den der. Og den anden sidelinje. Vælger jeg lige mit flytværktøj. Flytter lige ind her. Så kan I se. Og så har jeg faktisk fået længder på begge baglinjer og begge sidelinjer. Således kan jeg faktisk fortsætte ved at klikke på alle de forskellige linjer. Kan jeg få længden på dem. Nu vil jeg måske gerne have omkredsen på min fodboldbane. Og det er jo ret nemt. Der kan man jo normalt bare lægge længden af siderne og sammen. Det vil sige mine to baglinjer plusser med hinanden plus længderne af mine to sidelinjer. Her i programmet kan man bare klikke på sin firkant. Sådan. Så får man omkredsen. Man kan lige sætte herud. Så kan vi se, at hele vejen rundt er der altså 27,6. Ja. Hvis I vil have flere længder på, vælger I bare længde, og så klikker I. Det skulle være rimelig simpelt. Og nu er vi vel mere eller mindre klar til at gå i gang med de næste opgaver. I har i hvert fald fået et lille indblik i, hvordan programmet virker. Det kan selvfølgelig helt vildt mange ting, men det vi skal bruge, det skulle vi gerne have kommet nogenlunde rundt om nu. Hvis I har spørgsmål, så kan I enten gå tilbage her til videoen, og lige se om I kan finde svaret her, eller også så må man lige række hånden op, og se om man ikke kan få noget hjælp. Ja, god fornøjelse med programmet, og med de kommende opgaver.